Jeg blev statsminister i 2011. Og jeg ved godt, at ikke alt har været lige populært. Men jeg står også ved min valg. Ansvaret er mit. Der er skabt 10.000 vis af nye arbejdspladser. Vi har fået bedre råd til at behandle kræft. Der er kommet orden på økonomien. Og vi har holdt fast i vores solidaritet. Det går bedre i Danmark. Det vil jeg ikke sætte over styr. Vi bor i verdens bedste land. Det skal vi bevare. Men verden forandrer sig, og vi må ikke stå stille. Jeg kommer aldrig til at vælge de lette løsninger eller eksperimentere med velfærden. Jeg vil altid gøre det, jeg mener er bedst for Danmark. Er det godt nok? Det skal du vide. Jeg arbejder videre. Jeg kan ikke love dig, at det hele kan ordnes med et snuptag, men du kan regne med, at jeg vil gøre alt for, at vi holder fast i det Danmark, du kender.